stjæle alle mulige ting. 3. Findes en Gud, og det er vores. 4. Du må ikke arbejde sort om søndagen. 5. Du må ikke slå ihjel, kun i udlandet. 6. Bliv hos din kone, eller din tralle. 7. Og de der falske vidnesbyrd, de holder ikke i ret. Og så sender du lige en sms til dine forældre. 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd, eller noget. 10 måder man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder man kan fuske sig en båd. For jeg har bare ikke lige råd til en rigtig skonnert. Så er det svært at sejle ud mod åbent hav. Og det der med at være tro, det bliver rigtig nollert. Når der står en lille missekat, der siger miau. 10 veje, der kan føre dig til helvede. 1000 andre, der kan føre dig til Rom. Ærligheden, den er ring mig Janne hjælpet. Knas tør ikke til at slippe udenom. For jeg har bare ikke lige tid til at leve livet. Og lidt for travlt med hvad alle andre gør. Og du kan piske på dig selv til din ryg er strivet. Over ting du kunne have gjort til den dag du dør. 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd eller noget. 10 måder man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder man kan flække livets gåde. Du må ikke stjæle, du må ikke hæl, eller spide små børn på en pæl. Ikke hugge en hæl, ikke slå ihjel, for det har vi jo lejesoldater til. Men jeg må ikke begære, kan du så lade være med at være så forbandet Tina Kjær. Du må ikke lyve om at være tyv. Ja, det er for gammelt til du sætter hånden lige der. 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd eller noget. 10 måder man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder man kan fuske sig en båd. 10 veje der kan køre dig i helvede. 1000 andre der kan føre dig til Rom. Virkeligheden kan man nok ikke gøre en pæl ved. Knæs tør ikke til at slippe udenom. Eller 10 gode råd eller noget. 10 måder man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder man kan fuske sig en båd. 10 veje der kan køre dig i helvede. 1000 andre der kan føre dig til Rom. Virkeligheden kan man nok ikke gøre en pæl ved. Knæs tør ikke til at slippe udenom. Dette er de 10 tilbud. 1. Prøv at lade være med at lyve. 2. Og slap af med at stjæle alle mulige ting. 3. Findes en Gud, og det er vores. 4. Du må ikke arbejde sort om søndagen. 5. Du må ikke slå ihjel, kun i udlandet. 6. Bliv hos din kone, eller din tralle. 7. Og de der falske vidnesbyrd, de holder ikke i ret. Og så sender du lige en sms til dine forældre. 10 bud, de bliver hurtigt 10 forslag. Eller 10 gode råd eller noget. 10 måder man kan stjæle en Opel Corsa. 10 måder man kan fuske sig en båd. For jeg har bare ikke lige råd til en rigtig skonnert. Og så er det svært at sejle ud mod åbent hav. Og det der med at være tro, det bliver rigtig nollert. Når der står en lille missekat, der siger miau. 10 veje der kan føre dig til helvede. 1000 andre der kan føre dig til Rom. Ærligheden den er ring mig Janne hjælpet. Knas tør ikke til at slippe ud.